I det daglige står Europaparlamentets arbejde ikke øverst på hitlisten, når det gælder medieomtale. Måske lige med undtagelse, når det gælder dramaerne i EU-topmøderne, eller på EU-topmøderne. Men hvordan er det daglige arbejde, når det gælder om det enkelte Europaparlamentsmedlem at få sin politik og partiets politik igennem? Der skal arbejdes med partikammerater fra andre EU-lande, der skal arbejdes i udvalgene, der skal være kontakt bagud til partiet, og der skal være kontakt til interesseorganisationerne, som også kan være lobbyister, og endelig skal der dannes alliancer med andre partier for at få et flertal. I de næste 25 minutter skal vi høre om dette emne og det daglige arbejde og tilrettelæggelse og resultaterne, som siden viser sig. Velkommen til Jeppe Kofod, som er medlem af Europaparlamentet for Socialdemokraterne i Danmark selvfølgelig. Velkommen til, Jeppe. Og tak fordi du ville tage tiden til at være her. Først, hvordan former en typisk dag så for dig hernede i arbejdet? Jamen, altså det kommer an på, om man er i Bruxelles eller Strasbourg for det første. Men i Bruxelles, der er det typisk, at jamen, starter vi også tidligt med 8-9-tiden, og så møder man ind, og så har jeg typisk det første møde allerede der. Mm. Og så kører det ellers med møder hele dagen, gruppemøder, møde i udvalg, møde med danske interesseorganisationer for eksempel, noget mediearbejde, også om aftenen igen, så er der typisk også udvalgsmøder eller andre events, så man har en dag, der går fra 8 til nogle gange ja, 10-11 om aftenen. Det er på sådan en almindelig travl dag. Så det er selvfølgelig også møder med mine kolleger, de andre parlamentarikere, ikke de danske, men fra andre lande, hvor man skal sidde og fremme nogle sager eller arbejde sammen om nogle rapporter. Men der er så forskel på, hvordan I arbejder her i Strasbourg, hvor vi er i dag, ja. Og så i Bruxelles, hvor jeg er. Hvad er forskellen egentlig der? Jamen, her har vi jo vores plenarsamling. Primært, vi har også en mini-plenar i Bruxelles, men her har vi vores plenarsamling. Det vil sige, hver dag er der møde i vores plenarsal, hvor vi stemmer og vedtager lovgivning, rapporter, resolutioner, betænkninger. Og så har vi så undervejs her, skal vi ligesom forberede plenarsamlingerne. Jeg taler rigtig meget. Den her plenarsamling har jeg holdt 3 taler inde i plenaren på forskellige områder. Alt fra energiunionen til bekæmpelse af skatteunddragelse og skattely, og så en tale om en ny strategi for dyrevelfærd for 2015 og frem. Og det er sådan nogle ting, som vi bruger plenaren til også, dels at vedtage noget lovgivning, men også at have en stor fælles debat inde i plenarsalen. Men sådan en fælles debat om for eksempel dyrevelfærd, må den så ud i, at nogen sætter sig ned og snakker om, hvordan skal vi lave om på det, der rent faktisk er? Ja, altså det er faktisk sådan, at debatten kommer, fordi vi nogle af os har bedt om at få debatten, jeg selv inklusiv, og så kommer der en resolution her i om torsdagen, som vi så vedtager, som er vores eller parlamentets holdning til, hvad der skal stå i en ny dyrevelfærdsstrategi for EU. Hvad for nogle hovedsager områder er det, at i den socialdemokratiske gruppe, altså 3 medlemmer fra Danmark og sikkert også mange andre, som vi kommer ind på lige om lidt, i hvert fald 3 hovedområder eller områder arbejder I for i den her samling? Ja, altså jeg sidder jo som gruppeformand, og der har vi så prøvet at fordele de vigtigste mærkesager for os blandt de 3 medlemmer, vi er. Altså udover jeg selv, Ole Christensen og Christens Saldemos. Ja. Og det er for eksempel, er det inden for beskæftigelses- og socialpolitikken, kan man sige, der er det at bekæmpe altså løntrykkeri og social dumping på det europæiske arbejdsmarked. Det er en rigtig vigtig dagsorden for os. Fremme gode, høje minimumsregler for arbejdsmiljø på arbejdspladsen i Europa, så vi konkurrerer på mere lige vilkår og sikrer, at medarbejdere har nogle gode forhold. Det arbejder Ole rigtig meget med i beskæftigelsesudvalget for eksempel, og derfor sidder han der. Christel sidder i indre marked, og det er forbrugerspørgsmål ofte, som er vigtigt for os. Jeg sidder så i økonomiudvalget og i det, der hedder industri, forskning og energiudvalget. Mm. Og jeg arbejder for eksempel med økonomiudvalget og bekæmpe skatteunddragelser og skattely, der koster i gennemsnit hver EU-borger 15.000 kroner om året, fordi nogle store virksomheder og rige mennesker snyder os andre for skatte. Og det er en kæmpe dagsorden i EU nu. Vi har lige set, at kommissionen har fældet en dom over Luxembourg og Fiat, som havde nogle særlige skattefordele, som var ulovlige sammen med Holland.
Så det, og, det, og der kommer også snart en dom i Irland i forhold til Irland og Apple. Og det er klart, det er sådan noget, jeg arbejder med for at styrke, at vi i Danmark kan sikre, at alle betaler skat efter samme regler, også de store udenlandske multinationale selskaber. Ikke? Så er der energiområdet. Jeg sidder i det udvalg, der arbejder med energi, og det er en stor, stor sag. Og der kæmper jeg meget for vedvarende energi, altså vindenergi osv., men også for energieffektivitet. At vi har store mål, høje mål her. Hvorfor er det vigtigt? Jo, Danmark har en af verdens bedste, selvfølgelig på vedvarende energi med vindmøller, men også energieffektivitet har vi jo en fantastisk stor industri derhjemme, der laver grøn teknologi, om det er varmepumper, om det er isolering, om det er høje energieffektive vinduer, om det er termostater. Altså vi er simpelthen rigtig dygtige, og jo mere vi får gjort noget ved de her ting på europæisk niveau, desto bedre er det for vores miljø og klima, og desto bedre er det også for danske arbejdspladser. Og man siger, det er selvfølgelig et stort område at gå ind på og skabe en masse arbejdspladser. Det skal ikke kun skabes i Danmark i virkeligheden. Skal det, altså, jeg mener, der skal være flere arbejdspladser generelt i EU i virkeligheden. Ja, men bestemt. Altså, når det går økonomisk godt i de danske, altså nabolande til Danmark, i resten af EU, så har det en god og stor afsmittet virkning på Danmark. Så kan vi sælge noget mere, hvis det går bedre i Polen og Tyskland og Sydeuropa. Så vi har en interesse i, selvfølgelig, at de andre lande klarer sig godt. Noget af det, som jeg arbejder for, det er for eksempel i de nye medlemslande i Øst- og Centraleuropa, at vi der får moderniseret deres energisystemer, som er vanvittigt ineffektive. De bruger energi, meget mere energi, end de behøver. Og der kan dansk teknologi jo give dem, for eksempel på fjernvarmeområdet, en kæmpe besparelse på brug af energi, som gør, at det bliver billigere, og mere grøn energi, de kan lave, for eksempel i Østeuropa. Det løfter også deres samfund. Det gør de øvrigt også mere uafhængige af at importere russisk gas. Altså, der er 6 EU-lande, der er 100% afhængige af at importere russisk gas fra Putin, og det er jo et problem for dem, fordi man kan se, at Rusland bruger energivåbnet, så vi kan hjælpe med at blive energiuafhængige af Rusland. Så vil det på den måde blive mere en integreret del af EU, og hvad skal man sige, hvorhen peger ens referencer og så videre, der skal peges mere ind i det EU, de virkelig er medlem af. Ja, og så den måde, jeg konkret arbejder med det på, det er, at vi har lavet sådan et netværk eller en gruppe her i parlamentet på tværs af de forskellige partigrupper, som er et forum for vedvarende energi, som arbejder for at fremme vedvarende energi og energieffektivisering. Og der er jeg så næstformand, det er en for de grønne, en der hedder Claude Turmes, der er formand. Og så har vi sådan set medlemmer fra alle grupper, fra de konservative, altså kristendemokraterne konservative, fra ECR-gruppen, som er de britiske konservative, har vi også medlemmer fra, og fra venstrefløjen. Så vi har det, og så arbejder vi sammen om at fremme vedvarende energi og energieffektivisering. Og der kan jeg så få indflydelse på, hvad parlamentet gør, og har konkrete sager, hvor vi har arbejdet sammen, f.eks. på energieffektivisering, og fået styrket EU's politik på området. Det man kan se er jo også, fordi Danmark altså, har de der 13 medlemmer, ikke? Ja. 3 af dem er socialdemokratiske. Man kan godt sige, at hvis man skal igennem sådan noget her, så er man nødt til at arbejde sammen med en masse. Men oplever man så ikke i den her gruppe, som du taler om her, at der er nogen, der er imod at udvinde den vedvarende energi, i stedet for at fremhæve andre interesser, for eksempel olieindustrien og sådan noget? Jo, altså i energiudvalget, hvor jeg sidder, som sagt, der sidder der jo, altså der er der ingen hemmelighed, at de polske medlemmer er meget modstandere af at investere for meget i vedvarende energi. De vil hellere bruge kulkraft, for de har masser af kulminer i Polen. De har masser af mennesker ansat i den sektor, så de vil gerne få lov til at brænde kul af. Problemet er jo bare, at det ødelægger vores klima, det ødelægger vores sundhed, luftforurening, og det er med til at forlænge vores afhængighed af de her fossile brændstoffer, når vi skal omlægge energien i Europa. Så det er jo ikke godt. Så vi skal hjælpe Polen med omstillingen, og det er så det, vi skal overbevise dem om. Og det prøver jeg så også at gøre. Men det må være et eller andet med at sige til dem. Prøv en gang, I har ekstra antal tusind, der arbejder i kulmineindustrien og det her. De arbejdspladser vil vi gerne lave om til noget andet. For eksempel producering af nogle af de her vedvarende energikilder. Præcis. Og Polen er jo et stort land, og de har meget altså sådan noget biomasse fra skov og restprodukter i landbrug osv. Og der er vi også blevet rigtig dygtige til at bruge den biomasse til at lave bæredygtig energi. Altså komme det i kraftværkerne i stedet for at komme kul i. Og det gør vi jo i Danmark. Så der kan Polen jo skabe ny industri, fordi der skal jo være mennesker, der bearbejder og samler den her biomasse, man så kommer ind i kraftværkerne. Så det gælder selvfølgelig om at
at vise nogle veje ud af den der ensidige fokus på kul, som nogle lande har. Hvad for nogle hovedgrupperinger er der i Europaparlamentet? Det er mere sådan, fordi der sidder sikkert mange, der godt ved, hvad EU er og alt muligt andet, men måske ved det ikke helt, hvordan det er sat sammen, når vi kommer vores få medlemmer. Arbejder vi sammen i Danmark, altså de 13 medlemmer? Er det sådan nogle... Nej, vi sidder ikke som en gruppe. Vi sidder i forskellige af de her partigrupper. Det er ligesom i Folketinget, hvor at der er folketingsgrupper. Og vi har en socialdemokratisk partigruppe hernede, ligesom, altså for hele Europa. Mm. Ligesom vi har i Folketinget en socialdemokratisk gruppe, som er en af de to store grupper. Så vi sidder med godt hver fjerde medlem fra hele Europa af socialdemokrat. Den anden store gruppe, det er kristenkonservative, altså tyske Merkels parti fra Tyskland og ligesindede. De sidder så også med lidt flere end os, men ikke mange. Men vi er de to store grupper. Og det er klart, at vi er nødt til at samarbejde. Hvis vi samarbejder de to store grupper, de kristenkonservative og socialdemokraterne, så har vi flertal bare alene. Men vi samarbejder selvfølgelig også med de små grupper, fordi det er resten. Altså det er de liberale, det er de grønne, det er den yderste venstrefløj, det er de britiske konservative og sådan noget, og hvor Dansk Folkeparti sidder. Vi samarbejder selvfølgelig bredt med de små grupper, men sandheden er, at der er to store partigrupper, hvor jeg så sidder i den ene, og vi har rigtig meget indflydelse. Vi driver sådan set politikken. Det er os, der kan levere resultater. Så hvis man skal sådan samle lidt med Danmark, så kan man godt sige, at hvis vi tager det simpelthen Folketinget om igen, der sidder bare mere end 800 medlemmer hernede i forhold til de 179, der sidder i Danmark. Ja, og man kan sige, at i Danmark har vi jo ligesom tre større partier, ikke? Altså Socialdemokraterne, Venstre og Dansk Folkeparti. Hernede har vi sådan set to, ikke? Så det er den måde at gøre det på. Men det betyder ikke, at jeg ikke arbejder... Altså jeg arbejder tæt sammen med også de grønne, for eksempel, på den der energidagsorden, som har en fjerdedel antal i forhold til de medlemmer, vi har hernede, altså samlet set. Men til gengæld har det nogen, som ligesom jeg interesserer sig rigtig meget for den her energiomstilling, vi skal igennem. Og der kan vi arbejde tæt sammen, og vi kan faktisk præge lovgivningen rigtig meget, holder møde med kommissærer, tager initiativer, der gør, at vi kan presse den her grønne omstilling hurtigere igennem. Og det er så der, hvor vi kan komme til det næste spørgsmål i virkeligheden. Fordi et er parlamentet, som kan diskutere og stille forslag og alt muligt andet. Men når nu den sag er overstået, så man har fået kommet op med et eller andet, vi skal lave flere vindmøller i Polen, og vi skal hjælpe dem lidt med at lave biomassen om her. Hvad så med sagen? Det er jo ikke jer, der principielt vedtager, hvad der så skal ske, hvad? Vi laver jo lovgivning sammen med de 28 lande. Og noget af det, som vi skal til at tage stilling til her i løbet af den her valgperiode, det er for eksempel lovgivning på energieffektivisering. Hvad har vi af mål for det i Europa? Eller en anden lovgivning, som er rigtig vigtigt, som også handler om energieffektivisering, det er man kan sige, opvarmning og nedkøling af vores bygninger. Vi bruger næsten halvdelen af al vores energi i Europa på at opvarme vores huse og nedkøle dem i Sydeuropa på airconditioning osv. Hvis vi laver nogle bedre standarder regler for det, så kan vi nedbringe energiforbruget voldsomt. Og altså, det har vi gjort i Danmark siden 70'erne, hvor vi havde vores to oliekriser. Resten af Europa, mange steder er de langt bagefter. Der laver vi så noget fælles lovgivning her, der hjælper landene til at nedbringe deres energiforbrug i bygninger og skabe også bedre indeklima. Vi ved, at indeklimaet har stor betydning for hvor ens sundhed og hvor godt man trives, hvis det er en arbejdsplads, når man går indenfor. Ja, også hvis det er et privat hjem. Så sådan nogle ting kan vi gå ind og være med til at finde de bedste løsninger på i fællesskab i Europa. Altså det er med ordentlige vinduer, der kan holde varmen ude eller kulden inden, ja, eller, og så videre. Og ordentlig ventilation og sikre, at energiforbruget kommer ned, og intelligent energistyring i bygningerne og sådan noget, som kan spare milliarder af euro i energiforbrug. Altså vi bruger jo, og det er det, der er helt absurd, vi bruger hver eneste dag i Europa 1 milliard danske kroner på at købe energi uden for Europa, altså primært Rusland og Mellemøsten, altså hos Putin og de her oliesheiker. 1 milliard kroner, som vi i stedet for, hvis vi ikke købte energi, kunne måske investere her i Europa. Både det vil skabe en masse arbejdspladser, det vil skabe bedre forhold i vores bygninger for eksempel. Og vi vil også være mindre afhængige af nogle tvivlsomme lande omkring os. Og det lyder altså meget godt. Kan du sådan kort skitsere fra en idé spiger i din hjerne til den rent faktisk ligger som et lovforslag til vedtagelse? Hvordan er den gang sådan kort beskrevet? Ja, altså fra idéen opstår, så skal vi ligesom have overbevist Europakommissionen
om, at det er en god idé, kommissærerne, fordi det er dem, der har, det er deres forhold, intensivretten, det er dem, der kan stille et nyt forslag. Mm. Så gør de det, hvis vi overbeviser dem om det, og så kommer det tilbage til parlamentet og rådet, og så kan vi vedtage det i fællesskab, parlamentet og rådet, og så er det sådan set europæisk lov, hvis det er det. Men det kan tage, den proces kan tage rigtig lang tid, fordi det skal man også huske på, at vi er jo 28 forskellige lande, og derfor skal vi sikre, at når vi laver fælles lovgivning, så er det noget, som alle lande kan se, at det giver noget mere værdi for dem. At det giver noget, altså det er ikke noget, de selv kunne løse bedre selv, men noget, som man løser, et problem, man løser i fællesskab i Europa for eksempel bedst. Sådan som luftforurening er jo oplagt, altså fordi når de brænder kul af i Polen, så driver det her forurenende luft også op over vores, altså op over vores danske byer og områder, og vi kan se, at luftforurening dræber rigtig mange mennesker hvert eneste år. Så der er vi nødt til at lave nogle fælles regler for, hvor meget luftforurening der må være, og støtteinitiativer, der medbringer luftforurening. Det er godt for vores sundhed, godt for vores miljø. Mm. Det er sådan et eksempel på et område, hvor man arbejder meget for det. Og det er klart nok, at man skal have alle landene med. Man skal også, det skal også være sådan, så at de føler, at de er engageret i det, og ikke bare noget, der bliver, hvad skal man sige, lagt på dem i virkeligheden. Hvorfor en sag tror du bliver den største her det næste år, halvandet i EU? Der er jo mange store sager. Altså, vi har jo en stor flygtningekrise, ja. Som påvirker os, og det er en umiddelbart stor krise. Man kan sige, efter jeg er ankommet, blev valgt til Europaparlamentet, så har det været den ene krise efter den anden. Grækenland, ikke? Flygtningekrise, vi har terrorisme, som skaber nye kriser. Altså, så der er mange store sager, kan man sige. Så det er meget krisehåndtering. Altså, det vi gerne skulle ud i, det er, at vi selv bliver bedre til at vi på forkant, så det er ikke bare krise, brandslukning, men faktisk, at vi kan lave politik, som er vores initiativ. Og noget af det, jeg tror, der for mig er det en helt store ting i den her periode, det er den her omstilling. Hvad er det, vi skal leve af som europæer, som danskere? Hvordan kan vi sikre et godt miljø og klima, og samtidig skabe nye arbejdspladser? Og det er derfor, den der grønne omstilling er for mig den store sag. Og hvordan sikrer vi også i øvrigt i den sammenhæng, at vi kan bevare vores velfærdssamfund og vores velfungerende arbejdsmarked rundt omkring Europa i en tid, hvor den globale konkurrence jo med Kina, USA og Indien og andre lande intensiveres. Hvordan bevarer vi vores europæiske, jeg vil kalde det, humane model for at leve? Det er sådan en af de ting, som på det helt overordnede niveau bliver den vigtigste kamp, tror jeg. Men en af de store pres på det europæiske samarbejde i virkeligheden, det er jo de der store strømme af mennesker, der kommer i øjeblikket ulykkeligvis på grund af krigen i Syrien og så videre. Hvordan skal man håndtere det i virkeligheden? Hvordan kan EU hjælpe til her for at gøre den situation tålelig for alle lande i virkeligheden? Jamen for det første, så er vi nødt til at gribe fat om problemets rod. Altså, det er jo, hvorfor flygter folk? Mm. Vi har 60 millioner flygtninge i verden i dag. Det højeste siden 2. verdenskrig, og blandt andet på grund af krigen i Syrien, men også Irak, Afghanistan og Pakistan. Der er masser af områder, hvor folk de flygter fra i dag, hvor der er krig og uroligheder. Eller Nigeria med terrorbevægelser. Så det, vi ved, hvordan det er. Man kan sige, at vi skal gribe fat og prøve at se, om vi kan være med til at løse konflikterne, eller bilægge konflikterne, sådan så folk de kan blive boende der, hvor de nu engang er født og er. Det er den største udfordring. Dernæst, så må vi jo sige, akut her, bare i Tyrkiet er der 2 millioner syriske flygtninge. Og der er vi jo nødt til at lave en aftale med Tyrkiet og finde ud af, hvordan sikrer vi, at de mennesker ikke bare rykker op i Europa, fordi vi kan ikke, altså vi skal flere 2 millioner flere mennesker til EU-flygtninge. Hvordan skal vi håndtere det? Altså i forvejen får vi jo rigtig mange mennesker hver dag. Så vi skal ligesom have stoppet strømmen ind i Europa ved at samarbejde med de lande omkring konfliktområderne og hjælpe dem med at håndtere flygtninge så tæt på, hvor de flygtede fra. Fordi ultimativt er målet jo at gøre de mennesker, eller give de mennesker mulighed for at vende tilbage igen til Syrien, for eksempel, når der engang bliver fred. Og så er det jo tosset, hvis de flygter hele vejen til Danmark, hvis vi kan hjælpe dem tættere på deres nærområde. Men det er en, og der kan EU spille en stor rolle, fordi EU som fællesskab har nogle redskaber,
over for Tyrkiet, hvor vi et lille land som Danmark ikke kan gøre meget selv, men der kan vi gøre noget igennem EU. Så der har vi en kæmpe fordel af at være medlemmer af EU, fordi der kan vi lave en aftale med Tyrkiet, Libanon, Jordan og andre lande i området, for at sikre, at flygtninge ikke bevæger sig videre til Europa. Og det er så derude, hvor man siger, det er sådan fint nok, at man skal hjælpe derude i nærområden. Det taler man meget om i Danmark og alt muligt andet, at man skal hjælpe de mennesker der, hvor de i virkeligheden gør det værre, bor osv. Mm. Men nogen kommer jo så til Europa, og der kan man så godt se, at Europa på nogle områder er lidt i virkeligheden i konflikt med sig selv eller hinanden. Hvor skal de her mennesker så være hen? Ja. Hvordan kan EU hjælpe til med at løse lige præcis den udfordring, der hedder, at de flygtninge og migranter, der er kommet ind i landet, hvordan vi behandler dem, samtidig med, at vi også giver befolkningerne opfattelse af, at de ikke bliver overrendt i virkeligheden af folk udefra? Det starter allerede ved EU's ydre grænser. Vi har jo Schengen-samarbejde, hvor vi ikke har nogen indre grænser, men vi har ydre grænser. Det skal vi sikre, at de fungerer ordentligt. Så alle, der kommer ind, og som kommer som migrant eller flygtning, de skal registreres. Det er det første. Hvis de er migrant og ikke har noget lovligt visum, så bliver de sendt tilbage igen. Hvis de er flygtning, så skal de selvfølgelig søge asyl og få deres asylsag behandlet og se, om der er grundlag for, at de får asyl i Europa. Ikke? Der har vi flygtningekonventionen, og det har alle europæiske lande skrevet under på osv., så den skal vi følge. Men der kan EU hjælpe. Altså, vi har EU's asylstøttekontor. Vi har oprettet sådan nogle hotspots, altså nogle centre nede i, Grækenland, Italien og Spanien. Og de her områder, hvor der kommer rigtig mange flygtninge ind, hvor vi skal sikre, at sagsbehandlingen finder sted der. Vi har Dublin-kommissionen, der siger, at der, hvor et flygtning først ankommer, det er der, han skal registreres, hun skal registreres, og sagen skal behandles. Og så må vi alle sammen, alle europæiske lande, være med til at løfte det ansvar, der er at tage imod vores andel af asylansøgere i forhold til vores befolkningsstørrelse og muligheder. Og det er selvfølgelig noget, vi skal gøre, og der er Danmark jo ikke med i den fælles asylpolitik, men vi kan jo frivilligt tage imod et antal, og det skal vi også gøre, som svarer til vores ansvar. Vi er ved at være nået til der, hvor der ikke er så mange minutter tilbage. Jeg synes lige, vi skal nå at vende situationen med England i virkeligheden. Cameron har jo sagt, at der skal være folkeafstemning om deres medlemskab osv. I øjeblikket så er han i gang med at forhandle. Hvordan ser du egentlig den situation med England, der begynder at slå sig i tøjet for at være med og måske også være med til at betale for det? Jamen, der er en reel risiko for, at efter en folkeafstemning, at England eller Storbritannien melder sig ud, og det får masser af konsekvenser, ikke for meget for EU, men mest for Storbritannien, fordi vi kan også høre, deres fagbevægelser og erhvervsliv, de advarer kraftigt imod at melde sig ud, fordi de lever af at handle med resten af Europa, ligesom vi gør i Danmark. Altså, det skaber masser af arbejdspladser i England, at de har det her tætte forhold til Europa. Skotterne, som jo har stemt om, som stemmer om selvstændighed, ikke? Jamen de vil gerne blive i EU. Så hvis Storbritannien melder sig ud Storbritannien, så kan vi risikere, at skotterne igen begynder at kræve selvstændighed. Så til sidst er der måske kun England tilbage i virkeligheden. og det betyder altså, at landet kommer ud i store udfordringer. Det må de selv om. Det er jo deres eget valg. Men jeg tror, der er rigtig mange stemmer i Storbritannien, der ser, at de selvfølgelig hører til i samarbejde med de øvrige europæiske lande. Og for Danmark er det også vigtigt, at Storbritannien er med. Vi har altid haft et tæt og godt forhold til Storbritannien. Men lige nu så er de på vej med stormskridt væk fra det europæiske fællesskab. Og det får altså som sagt største konsekvenser for dem selv. Og det er ærgerligt. Men er det i virkeligheden Camerons valgkampagne, da han skulle vælges igen, eller er det noget at gøre med, at han rent faktisk vil det, eller får han nu lavet en aftale måske med EU, der gør, at han siger til befolkningen, at det er ikke nødvendigt alligevel, vi har fået nogle ting på plads, som gør, at vi godt vil blive alligevel? Jamen, han har sådan fire punkter, han gerne vil have lavet om på, og meget af det er noget, vi alle sammen er optaget af. For eksempel at få reformeret og slanket EU, sådan så at man arbejder med det, hvor man gør mest nytte og gavn. Det er jeg fuldstændig enig i, og det er det, man bør gøre hver eneste dag, og det gør den nye kommission faktisk også, vil jeg så sige. De har sat et voldsomt arbejde i gang for at forenkle og arbejde i EU og sikre, at lovgivning, man ikke har brug for, det skrotter man og sådan ting. Det er meget fornuftigt. Så altså, den der form for reformer kan vi sagtens blive enige om, tror jeg. Men jeg tror, at det, der står tilbage, når han har fået sin såkaldte reformer igennem, som vi alle sammen er enige om, så bliver det sådan mere en følelsesmæssig ting. Jamen, der er nogen i Storbritannien, der bare vil have landet ud af EU,
Og de ændrer jo ikke mening, fordi der kommer nogle reformer i EU. Det er ikke nok for dem. Nej. Godt. Det blev det sidste ord i den her debat. Endnu en gang tak til Jeppe Kofod fra Socialdemokraterne, valgt til Europa-parlamentet. Tak til seerne, og tak for den her gang. Thank you.